Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller SMS. Velkommen til. Ja, velkommen her til Spørg direkte på DK4, hvor jeg har studiet fuldstændig for mig selv. Det er en fornøjelse. Jeg sidder i den røde. Man kan også kalde det den, den varme stol. Og konceptet er nu det, at I ser, kan skrive sms'er øh, ind med spørgsmål, også skrive på Facebook. Øh, spørg om alt, hvad der måtte ligge jer på scene, der på en eller anden måde har øh, berøring med øh, undertegnet. I må gerne spørge til mig. I må også gerne spørge til det, jeg går rundt og beskæftiger mig med, og det er jo journalistik og især øh, politik. Så øh, der er vel bare at sige velkommen til og fyr løs. Og jeg ved ikke, om vi har det, det kommet der... Hvem er den mest kompetente statsministerkandidat? Ja, yeah. uh, jeg synes faktisk... Altså, nu ved jeg, vi, har jo mere, vi, har jo faktisk mere end to statsministerkandidater. Det, det, er jo lidt svært at holde tal på dem efterhånden. Vi er vel efterhånden op og runde de fem statsministerkandidater. Lad os tage dem på en ende af. Vi har Lars Løkke Rasmussen, vi har Mette Frederiksen, vi har Pernille Schieber, vi har Uffe Elbæk, øh, og så har vi sågar også øh, Pernille Værmund fra øh, Nye Borgerlige, som har sagt, at hun også godt kunne tænke sig at blive statsminister. Nu skal jeg ikke genere nogen derude blandt politikerne, øh, eller blandt de fem, men, men jeg vil dog tillade mig den øh, flothed at sige, at ud af de her fem statsministerkandidater, der kan vi godt skære det ned til et, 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 et reelt felt af to, og, og, og dummer er I jo ikke se, at I godt kan regne ud, hvad det er for en to jeg lige her lidt flot har skåret det ned til og det er selvfølgelig Mette Frederiksen og øh, Lars Lykke Rasmussen. Hvem er så den mest kompetente af de to Lars Lykke eller øh, Mette Frederiksen? Hør I her der har jeg faktisk tænkt mig at glide en lille smule af, fordi I får ikke noget klart svar på hvem jeg foretrækker øh, det holder jeg for mig, for mig selv øh, men jeg kan sige så meget, at jeg føler mig overbevist om, at Såvel Mette Frederiksen og Lars Løkke Rasmussen har de egenskaber, der skal til for at være statsminister i Kongeriget Danmark. Og lad os se, om der skulle være kommet et nyt spørgsmål på. Æh, skal du have barn nummer syv? Æh, ikke sidst jeg tjekkede, havde han sagt, det skal jeg ikke, men, men jeg har seks børn. Øh, og øh, ja, der er sådan en slags familieforøgelse undervejs, fordi den ældste af mine børn, øh, ham på 29, han øh, venter sig, eller det gør hans kæreste, øh, og dermed øh, er det jo uafvendeligt, at jeg til august skal være øh, farfar, og det øh, er vel også ens betydende med, at nu kan man vel egentlig godt tillade sig at kalde sig voksen. Så det bliver skønt. Øh, til august skal jeg være bedstefar. Øh, man ser det for sig. Uh, så jeg har en lille en derhjemme på tre, og så får jeg snart et barnebarn uh, til august, det bliver super dejligt. Lad os se, om der er spørgsmål. Flere. Hvor kommer navnet Kvortrup fra? Det er lidt specielt. Uh, ja, uh, det er det. Uh, det er det. Vi er dog flere end som så, der har uh, det navn. Altså, de to kendteste med navnet er vel uh, mig og sagde hunden. Og så uh, TV-lægen Peter Kvartrup-Geisling og øh, stakkels-Peter Kvartrup-Geisling har jo i et utal af gange måttet forholde sig til, om han var i familie med mig. Øh, og det, der er han nødt til at svare benægtende, fordi og ja, jeg er tilsvarende jo også nødt til at sige, at jeg heller ikke er i familie med, med ham. Øh, det er så lidt en sandhed med, med modifikationer, fordi alle vi kvartåber er langt ude i familie med hinanden, men, men kvartåbeislingen ude for tv lægen og så jeg er ganske fjernt be, be, beslægtet. Hvor kommer navnet fra? Øh, den historie, jeg har hørt, om den er rigtig, skal jeg ikke kunne sige. Men den historie, jeg har hørt, er at øh, der ligger en øh, landsby over ved Randers, der hedder Kvotrup, stavet med KV og to T'er, og at slægten skulle øh, angiveligt have sit udspring derfra. Øh, og så var der nogen, der på et tidspunkt fik øh, fine fornemmelser og synes det skulle staves med Q i stedet for K. Men igen, om det bare er en god historie, eller det er den skændbarelige sandhed, det, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er klart, det er jo et, øh, et navn, der... Øh, der jo har, af gode grunde har, har fulgt mig, æ, og jeg har, kan jeg roligt sige, mere end én gang skulle stave det. Indimellem løber man faktisk ind i folk, der ikke ved, hvordan en ku ser ud. Æ, så, så skal man forklare, at det er en bolle med en streg ind i. Æ, men, men, men de fleste er vel efterhånden med på, æ, hvordan det staves, og, og, og faktisk er det sådan, at... Æ, Forbogstavet i mit efternavn, nemlig Q'et, også har fulgt mig gennem tiden. Ja, der er mange, der kalder mig ku. Jeg har faktisk skrevet en bog om mig selv, der bare hedder ku, så øhm, det der ku, det er blevet min faste følgesvend. Øhm, og, og ja, jeg er super glad for mit navn, selvom jeg skal, skal stave det ind imellem. Lad os se, om der er kommet et spørgsmål. Har du nogensinde mødt en af de forrettede personer fra børnelokkerne, bliver der spurgt om. Og når, når der bliver spurgt til børnelokkerne, så refereres der jo til det øh, program, jeg har lavet på, på TV3, hvor vi går ud og, øh, og konfronterer øh, mænd, der har den slags øh, syge tilbøjeligheder, at de gerne vil have sex med, med mindreårige. Og de her mænd øh, opsøger de, de mindreårige gennem øh, samtaler på nettet. Og, titlen Børnelokkerne refererer til, at det er jo et ganske form for, en ganske faragelig form for for lokkeri det her. Og det man bare må sige i den forbindelse er, at nettet er, kan man sige alt muligt godt om, og det er, kan vi nok godt regne med at komme for at blive. Og det, det, det indebærer jo mange gode ting, men en af ulemperne ved nettet er, at det er blevet meget, meget, meget nemmere at være øh, en øh, person med den slags øh, tilbøjeligheder, som det, så, som det er at ville have sex med mindreårige. Altså da jeg var barn, der fortalte min mor mig, at børnelokker, og det var sådan nogen, man, man skulle passe lidt på nede på legepladsen, der kunne de, man risikere at møde dem, hvor de stod i en, i en, en cotton coat og, og lokkede med nogle flødekarameller. Det var ligesom til at forholde sig til i dag, hvor man jo bare sige, at øh, nettet er blevet et, øh, et Eldorado for de her mænd. Og det var så det, vi satte os for at afsløre i, i børnelokkerne. Og jeg har set, altså vi har lavet, hvor mange udsendelser har vi lavet, jeg tror jeg, vi lavede op mod 15 udsendelser. Og jeg har set 40 mænd direkte ind i øjnene og konfronteret dem med, at øh, de lige er mødt op, fordi de troede, de skulle have seks en mindre, og så stod jeg der, og, og det var selvfølgelig noget af chok for dem. Øh, og jeg har set de der mænd øh, stå der og, og ikke vide, hvad de skulle gøre af sig selv. Øh, og, og, og det jeg bare kan sige er, at øh, de der børnelokkere, de fås i, havde han sagt, i, i alle udgaver, dyk og tynde, øh, gamle og unge, højt uddannet, lavt uddannet. Så hvis man tror, at man kan spotte en potentiel øh, pædofil, en potentiel øh, børnelokker, ved at se på, hvordan vedkommende sådan tager sig ud, hvad han er for en så tager man altså fejl. Jeg, jeg har oplevet mænd i, i høje stillinger øh, være på den der galej, og det er jo selvfølgelig meget, meget skræmmende, det er jo meget, meget skræmmende, at uh, der er så mange af dem derude. Og jeg er også nødt til at sige, at det var uh, forfærdeligt uh, forfærdelig nemt at få de her mænd i, i rusen. Uh, vi, vi opererede jo sådan, at vi lagde nogle helt neutrale profiler op af, af unge uh, piger på, på nettet. <coughs> Ikke noget som helst seksuelt over det, skrev bare, at her er jeg hedder sådan og sådan, jeg er god til håndbold, øh, og jeg er 13 år og bor hjemme hos min mor, mere skulle der ikke til, og så væltede det ind med øh, henvendelser fra, fra mænd, øh, indeholdende et sprogbrug, som ingen, synes jeg, ingen intet barn øh, nogensinde bør, bør læse. Og det var altså de her mænd, jeg, øh, jeg konfronterede. Og desværre må jeg bare sige, at der er, øh, der er rigtig mange af de her derude, så vi kunne sådan set sagtens lave mange flere udsendelser. Det ville ikke være noget problem, øh, desværre. Har jeg så mødt nogle af de mener, og jeg gætter på, når spørgsmålet lyder på, om de forrettet, der mener så nogle af, af, af børnene, der har været udsat øh, for det her. Og, og, ja, det har jeg faktisk. Vi har også haft nogle af de her piger med, der har været i kløerne på de her mænd. Øh, og, og jamen det er jo en banal at sige, at øh, det er noget, der gør et stort, stort indtryk på de her øh, børn øh, og, og, og mærker dem øh, for livet. Jeg, jeg har talt med, med piger, som øh, faktisk ikke havde lyst til at leve længere, efter at have været øh, udsat for øh, den her slags øh, overgreb, som det jo er øh, på nettet. Øh, så, så jeg synes i al beskedenhed, at vi med de der udsendelser fik sat fokus på et, øh, et vigtigt problem, mange af de mænd, vi konfronterede, er senere kommet for retten, blevet dømt. Man kan så altid diskutere, om de straffe, de har fået, er strenge nok, men det er jo et politisk spørgsmål. Jeg synes, vi gjorde vores arbejde. Vi sagde, at her er nogle mænd, der har gjort sådan og sådan, og så overlod vi det til politiet og til domstolene politiet at gøre det fornødende og, og, til, og til domdolen og, og vurdere, hvilken straf de her mænd øh, skulle have. Der er mange, der, der har spurgt mig, hvordan kunne du, når du stod over for de her mænd, lade være med at stikke dem et par flader? Havde du ikke lyst til at pande dem ned? Øh, og svaret er, og det kan godt være, at det lyder mærkeligt, men svaret er faktisk, at nej, det, det, det havde jeg faktisk ikke lyst til. Øh, forstår mig ret, jeg foragter ubetinget det, de her mænd har gjort, men jeg synes også, at der er noget, i, at noget rigtigt i, eller fuldstændig rigtigt i, at vi altså i det her samfund har en, en arbejdsdeling, hvor øh, vi overlader det til domstolen og vurderer, øh, hvordan en... Øh, Hvordan en landforbrydelse skal taxeres selvtægt, øh, synes jeg aldrig, at man kan øh, forsvare. Skal vi se, om der er kommet et øh, spørgsmål mere. Det er der. Hvordan har Claus Ridskjær kunnet samle så mange underskrifter? Jamen, det er jo, han har jo samlet over 20.000 underskrifter, og dermed er hans parti jo nu blevet opstillingsberettiget til, til Folketinget. Partiet, der bærer hans navn, Claus Ridskjær Pedersen. Øh, jeg er lidt usikker på, om han nu også kommer af Folketinget. Det er, tvivler jeg på. Men lad os nu se. Der er jo, der er jo to måder, han kan komme i på. Enten skal hans parti øh, klare spærgrænsen på 2%, eller også skal han selv øh, have øh, mere end øh det antal stemmer, det koster at få et såkaldt kredsmandat. Valglovgivningen i Danmark er nemlig sådan, at man kan komme ind i folketinget på to måder, enten ved at klare den der spærregrænse, de fleste kender, på 2%, eller ved at man i et bestemt sted i landet får så mange stemmer, at man får et kredsmandat, så, så gælder 2%-reglen ikke længere. Og, og man kan nok ikke helt afvise, at Claus Ridskær, hvis han får tur i den, øh, kan, kan få så mange stemmer, at han kan få et kredsmandat i København, og så kommer han faktisk ind, selvom hans parti på landsplan ikke får de her øh, 2%. Hvordan kunne han samle de der underskrifter, der gjorde, at han overhovedet kunne komme på, på stemmesedlen? Jamen det, det hænger sammen med, at øh, han brugte nettet til at samle ind på. Senere har der været noget diskussion om, hvorvidt han Øh, var lidt øh, fifi ved øh, og bare, altså han har ikke han har ikke gjort noget ulovligt, Claus Riskær, men men han altså i forhold til at, at samle underskrifter ind, men der, der, der er dem der synes at han ved at be, bruge net, nem idé løsningen øh, var med til sådan at lave en lille omgåelse af reglerne. Det fik han en påtale for, men altså, tilbage står bare, at øh, Indrigsministeriet har godkendt de her underskrifter, og jeg synes, at øh, den der diskussion om, hvorvidt han fik dem på den ene eller på den anden måde underskrifter, han, den er sådan lidt... Altså, nu er der folk, der har skrevet under, og, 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 og igen, altså skal vi ikke lade det være op til, til vælgerne at vurdere, om Claus Rieskager er værdig til at sidde i Folketinget eller ej? Altså, i, i, igen en lidt personlig betragtning. Altså, man, kan, man kan sagtens tvæle ved Claus Riskers fortid, og, og han har fået en straf, og, og den har han så afsonet. Gør det ham værdigt eller uværdigt til at sidde i Folketinget? Tja, det er der jo mange holdninger til, men, men, men i demokrati synes jeg, der er noget, noget godt og noget fint ved, at vi siger, jamen det øh, overlader vi trygt til, til, til vælgerne. Og jeg forstår egentlig heller ikke, at Claus selv øh, går går så meget ind på den der diskussion om, hvorvidt han er kriminel eller ikke kriminel. Altså, hør her, manden er siddet i fængsel. Ergo, er han kriminel? Øh, det, det, det er jo sådan en, en, en semantisk diskussion, er man kriminel, hvis man har fået en dom, og mit bud er, at det er man, øh, per definition. Og øh, Så, så, så vil jeg, hvis jeg var ham, sige, hør her venner, det er velbelyst, at jeg har fået en dom for bedrageri. Øh, nu overlader jeg det trygt til vælgerne at vurdere, hvorvidt jeg er værdig til at sidde i Folketinget eller ej. Jeg tror, jeg vil øh, bare indskrænke mig til at sige det, hvis jeg var Claus Risk her. Jeg synes, han måske er gået lige lovlig meget i sådan en forsvarsposition, og, og det, det, det klæder ham ikke så godt. Altså, han kunne være det friske pust øh, i, øh, i politik, og man skal altså ikke glemme, at der altid er øh, et, et, et publikum til øh, politikere, især øh, nytilkommende politikere, der siger, vi har tænkt os at gøre det på en helt anden måde end... End, end det politiske establishment. Det er jo blandt andet også derfor, at Pernille Vermont forudser, at jeg får et, et valg, der gør, at hendes parti, Nye Borgerlige, kommer i, i, i Folketinget, fordi der vil altid være nogen, der sukker efter, nogen, der i hvert fald påstår, at de vil gøre tingene på en, på en anden måde. Øhm, lad os se. Har du en mening til hash? Skal det være lovligt for alle, kun for syge, eller helt øh, ulovligt? Ja, altså det, øh, jeg synes, at hash øh, er fint til folk, som kan bruge det som medicin, forudsat at det øh, er under kontrollerede former. Det, det, det må jeg sige, øh, og det er jo apropos også det, som Claus -Riske Petersen Petersen øh, har, har jo faktisk lavet lidt forretning på øh, at lave cannabis til, til syge, men det var, det var bare et sidespring jeg også at synes jeg også at, øh, at has skal legaliseres at det skal være være lovligt. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Øh, jeg er med på at man kan argumentere for at der er at det er ulogisk at andre rusmidler så er lovlige. Øh, alkohol er lovligt øh, for eksempel. Men, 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 men det, det har jo mange historiske forklaringer, og jeg tror egentlig heller ikke, at, at, at alkohol var blevet tilladt, hvis, øh, det, hvis ansøgningen om alkohol var blevet indsendt øh, i forgårs. Så tror jeg, at det var blevet nej. Øh, jeg synes, at øh, hash bør være forbudt, fordi det bevisligt øh, ofte er indgangen til, at man bevæger sig ud i mere øh, alvorligt stofmisbrug. Jeg er så med på at nogle af de øh, problemer, der også er forbundet med, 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 med hash øh, i dag, skyldes, at det er forbudt. Altså, at man er nødt til, øh, at der, der opstår sådan en helt øh, kriminel øh, forretning omkring hash. Men, men, men jeg synes, øh, jeg på prøv pr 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 at spørge øh, stofmisbrugere. Jeg tror, at de fleste stofmisbrugere vil fortælle, at øh, de startede ud med øh, hash. Øh, og, og alene af den grund føler jeg mig øh, overbevist om, at det rigtige er, ikke at legalisere hash, men, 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 jeg anerkender, at det er et, øh, et svært spørgsmål. Jeg er heller ikke sikker på, at øh, man nødvendigvis ka, skal lægge snittet der, hvor jeg synes, at snittet skal lægges. Men, men, men nu spørger seeren, øh, og tak for det, om, hvor, hvad mener jeg? Og det hurtige bud er, at jeg synes ikke, at hash øh, skal øh, legaliseres i Danmark. Hvilket medie har den bedste politiske dækning? Jamen, det har naturligvis bladet. Øh, hvor jeg er politisk kommentator. Øh, nej, jeg, jeg sy synes, der er mange virksomheder, øh, der har en suveræn politisk redaktion, så, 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 så nu har jeg sagt det, jeg skal sige der, og jeg mener det faktisk også. Men, men, men jeg synes også, at andre medier gør det øh, rigtig fint i, øh, i politik, øh, i, i forhold til øh, politisk dækning. Øh, de store morgenaviser, både i og Jyllandsposten og, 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 og Politikken, har rigtig fin politisk dækning. Æ, Altinget, ø, et nyt site, der handler om, er relativt nyt site, der handler om politik, gør det også rigtig fint. Æ, jeg laver selv, hvis jeg må have lov at lave et nyt reklame, to ø, podcasts, ø, henholdsvis en video og en med video og en på radio, der handler om politik. Den ene hedder Borgen Unplugged, hvor jeg laver en times analyse hver eneste uge om dansk politik. Og så laver jeg en Late Night for, for Jyske Bank, uh, som også udkommer en, en gang om ugen. Uh, så der er uh, alle mulige steder at, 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 at gå hen, hvis man uh, gerne vil holde sig uh, med, hvad der foregår i, uh, i dansk politik. Uh, og jeg må sige, at nu har jeg jo beskæftiget mig med politik i, i mange år. Hvad, som journalist har jeg jo... Uh, <laughs> haft berøring med politik på på ganske mange og øh, kanter. Jeg har også været spindoktor en gang for Anders Fogh Rasmussen Æm, og, og har været politisk redaktør på TV2, har lavet politiske programmer i øvrigt også på denne her station, øh, DK4. Jeg har som sagt, de der to podcasts, og så er jeg nu redaktør, eller ikke politisk redaktør, men politisk kommentator. Jeg skal ikke genere den, den glemrende politiske redaktør på Ekstrabladet, men en politisk kommentator er jeg øh, på, på, på Ekstrabad. Så jeg, jeg, har, jeg har lavet den der politiske journalistik på, på mange leder og kandidater, og også skrevet bøger om øh, politik, skrevet om Lars Løkke Rasmussen, skrevet om hal thorning Schmidt og er i gang med at skrive en bog nu om øh, Henrik S. Larsen. Min erfaring er fra øh, al den journalistik, jeg på den ene eller på den anden måde har lavet om politik, at folk og det synes jeg er super, super opmuntrende, at folk rent faktisk interesserer sig super meget for dansk politik. Altså hvis man skal tale om en, en fælles referenceramme for befolkningen, så er politik nok ikke noget helt dårligt bud på, hvad der i hvert fald er en af de fælles referencerammer. Hvad kunne være nogle andre? Jamen, en gang imellem går vi alle sammen op i noget sport, de fleste af os i hvert fald. Kongehuset er også noget, der optager de fleste mennesker. Men når det så er sagt, så er det, har vi måske politik tilbage som, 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 som et felt, hvor, hvor alle har en mening det kan godt være, at vi er dybt uenige, og det er vi, der bliver diskuteret politik, og folk kan komme vældig meget op og toppes over, hvad der er det rigtige snit at lægge ind over politik. Men pointen er bare, at de fleste rent faktisk interesserer sig for politik. Jeg holder mange foredrag også ude i landet, og det jeg oplever, det er, at når man kommer ud og taler om politik, så får man faktisk super mange gode spørgsmål. Det er noget, der optager folk, og derfor synes jeg lidt, at den der forfaldsmyter om, hvor hvor forfærdeligt trist det er, alt sammen med øh, den manglende interesse og sådan noget. Glem det, fordi folk interesserer sig rigtig, rigtig meget for, for politik. Og det øh, synes jeg er... Godt væk. Nu kommer jeg vist langt væk fra, fra spørgsmålet. Det var det der med hvilket medie, og det har jeg svaret på. Øh, der, der er mange. Øh, men men, men, men altså, det førte mig så også til at sige, at der er masser af interesse for politik, og det synes jeg bare er, øh, også ud fra en demokratisk øh, synsvinkel, rigtig, rigtig opmuntrende. Nu skal vi snart have folketingsvalg, og der får den jo så lige en tur mere interessen for politik. Så det er, øh, det er snart juleaften for sådan nogle øh, typer som mig. Jeg hører, at journalisterne, øh, lyder spørgsmålet fra en serie. jeg hører, at journalisterne stille og roligt bliver skubbet ud af Christiansborg. Hvad mener du om det? Jamen altså, øh, lad os lige starte med at slå fast, at øh, det danske parlament, altså Folketinget, er formentlig det, det mest åbne af parlamenter i den vestlige verden og formentlig i, i hele verden. Øh, og, og det er jo på mange måder rigtig fint, at... Øh, journalister og politikere kan gå øh, tæt op og ned af hinanden. Øh, journalisterne har adgang til øh, politikerne. Øh, det er klart, at det kan indebære nogle... Øh, altså, lad os lad, lad, lad lige slå fast. Hvad er fordelen? Jamen Fordelen er, at øh, journalisterne er, er tæt på deres kilder. De øh, er tæt på de øh, historier, de skal bringe. De får nogle ting øh, opsnuset, som det vil være vanskeligere at opsnuset, hvis de befandt sig uden for øh, Christiansborg. Ulempen fordi der er også en ulempe, er selvfølgelig, at øh, der er en risiko for, at øh, tingene bliver lidt vel sammenspiste. Altså, journalister skal jo ikke være venner med deres kilder. De skal have et professionelt forhold til deres kilder. Og, og, og selvfølgelig er der i, i hvert fald en potentiel fare for, at når man deler kantiner, man deler træningscenter og man i øvrigt øh, kan jeg gå og sniksnakke på kammeratlig fod øh, på Christiansborgs gange, at så brydes den der grænse, professionelle grænse, der bør være der. Men, men må jeg ikke bare sige i den sammenhæng, at mit øh, indtryk er sådan set, at på øh, øh, langt, langt de fleste journalister på Christiansborg øh, formår at holde den der professionelle distance, man, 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 man bør holde. Jeg tror, at det var langt værre i, i gamle dage, og når jeg siger gamle dage, så mener jeg sådan for en 20, 30, 40 år siden. Altså da jeg begyndte på Christiansborg, og det var lige i starten af 90'erne, der var jeg meget, meget ung mand på Berlingskets politiske redaktion. Der kunne, jeg, der kunne jeg stadig opleve nogle af reminiscenserne fra gamle dage. At noget sådan af den der drukkultur, som også fandtes, hvor politikere og, og, og journalister sad i snapsængede om aftenen og og delt nogle øl og udlagde verdenssituationen. Jeg vil påstå at indespistheden var langt større dengang end det vi oplever lever i dag. Jeg nåede så kun lige at få en færd af det, fordi så var det som om man så gik der så gik der dansk vand i det hele og Det var det, synes jeg faktisk i den her sammenhæng var, var udmærket. Og, og i dag er der ikke noget drukproblem på på Christiansborg. Det er ikke sådan at politikere og journalister sidder og, og kæver bare sammen på nogen. Øh, på nogen måde, men der var nok en snært af det i, i tidligere. Så, så, så hvis, hvis man jo formår at holde den der professionelle distance, så, så synes jeg egentlig det er udmærket, at politikerne er på Christians, Eller undskyld, ja, der skal de jo være, men at journalisterne også øh, er der. Æh, så ved jeg godt, at der er nogen, en, nogen, en aktuel diskussion, blandt andet en, en diskussion, der er affødt af øh, hele sagen omkring Henrik Satz Larsen, der jo var klaget over Ekstrabladets fremfærd på Christiansborg. Æh, jeg betragter det som et partsindlæg, men jeg synes at det er noget pivori for fra SAS side fordi der er altså nogle journalister der har passet deres arbejde som helt naturligt har konfronteret ham med at han ikke har været med til nogle møder som han får nogle penge for at deltage i. Nu har vi så fået en forklaring på hvorfor han ikke var med. Den kan man så mene om hvad man vil, den der forklaring, men det ændrer jo ikke på at det ændrer jo ikke på at at, at journalister har en forpligtelse til at, at, at stille kritiske spørgsmål til politikere, også i sager, som politikeren synes er ubehagelige. Selvfølgelig må det ikke udvikle sig til, til en jagt, øh, og nu er det sådan lidt påstand mod påstand. Er det rigtigt, at ekstrablade journalister har forfulgt Henrik Særs Larsen ud på toiletterne? Det siger han, at de har, og det siger journalisterne, at de ikke har. den står sådan påstand mod påstand. Selvfølgelig skal der være nogle spilleregler, og selvfølgelig skal er der steder, hvor, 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 hvor politikerne jeg kunne være i fred på Christiansborg. Mit indtryk er nu, at langt, langt de fleste øh, politikere også føler, at øh, journalisterne øh, respekterer den der øh, privatsfære, der trods alt skal være om dem, men, men at de også samtidig ved, at øh, hør her, journalistik, og, og, og i hvert fald god journalistik, handler om, at der er indimellem er nogen, der insisterer på at stille nogle spørgsmål, som der er nogen, der ikke bryder sig om at få stillet. Kommer der flere afsnit af, af børnelokkerne? Det, det kan jeg ikke rigtig udtale mig om. Det er et øh, udmærket spørgsmål, men øh, det må man spørge om ud på TV3. Ja, vi kommer vidt omkring her, må jeg sige. <laughs> hvad tænker du om Elon Musk's... Er det er ikke ham, øh, Tesla, det tror jeg, det er. Øh, Hvad tænker du om hans plan om at bosætte mennesker på Mars? Ja... Yeah. Ja, det, er, det har jeg nu ikke tænkt over øh, så meget. Øhm, det må være noget af. Altså, vil jeg selv prøve mig om at bo på Mars? Jeg er jeg faktisk meget godt lide... Jeg, jeg er sådan en type, der engang imellem godt kan lide at trække mig og have det he, hele lidt for mig selv og lige sidde og nyde mit eget selskab. Men lige frem at skulle gøre det på Mars, det vil jeg nok synes var at, at stramme den. Men hvis nogen har lyst til at bosætte sig på Mars, så er det da fint nok for mig. Som I kan høre, er det ikke noget, jeg har tænkt dybt over det her. Men, men altså, hvad, hvad skulle formålet være, at, at man skulle øh, forske derop, eller man skulle have øh, noget plads til at, at bare være sig selv, eller gøre det bare fordi, man, man kan gøre det, eller hvad? Det står mig ikke helt øh, helt klart. Men altså, det er ikke noget, jeg har stærke. Øh, følelser for, hverken i den ene eller den anden retning, men dog, dog så meget er jeg nok selv består øh, over. Øhm, hvad er det næste? Er det ikke at I kan udstille folk meget, når du jager dem i børnelokkerne? Vi lever vel stadig i et retssamfund? Glemmer det spørgsmål. Vi lever i et retssamfund. Vi skal leve i et retssamfund. Men, men, men jeg synes måske her, at det er værd lige at holde fast i det, jeg også var lidt inde på før, at vi jo ikke udstiller folk. Vi, vi I modsætning jo til, hvordan tingene bliver gjort øh, i andre lande i USA, og i hvert fald, jeg mener også, man gør sådan i Storbritannien, hvor man ligesom udleverer dem til almindelig spot og spe sp de her børnelokker, og så har alle de udsendelser, der er blevet sendt på TV3 jo været karakteriseret ved, at øh, de her mænd er fuldstændig anonymiserede. Uh, og at vi så overlader det til politiet at gøre, hvad der skal gøres uh, på baggrund af det materiale, vi så har samlet ind, og til sidst er det så domstolene, der afgør, hvilken straf uh, de her mænd eventuelt uh, skal have. Det er jo netop det, der karakteriserer et retssamfund. Jeg ville kunne forstå spørgsmålet og i øvrigt være helt enig, hvis det var sådan, at mændene blev udleveret med, med ansigt, fordi så ville, uh, det ville være, så ville det jo være at kaste dem for, for, for løverne. Øh, og det, det, sådan skal det ikke foregå i et retssamfund, altså jeg synes, det er helt i orden, at man indsamler nogle, nogle beviser, øh, som man så kan overlade til dem, der må forholde sig til, til dem, altså beviserne. Men, men, men straffen skal ikke udmåles af en eller anden folkeopinion, eller en pøbel, eller hvad det nu måtte være. Vi har alle sammen stærke følelser i forhold til, at det er noget svineri, det her, men så meget desto vigtigere er det altså, at man lige holder hovedet koldt, når... Øh, igen, at strafsanktionen skal, skal udmåles. Så der er jeg glad for, at vi har nogle, nogle domstole, der, der gør det på baggrund af noget lovgivning. Så jeg synes faktisk ikke, at vi, vi udstiller folk. Vi, vi, gør, vi laver et stykke journalistisk arbejde. Vi, vi afdækker et problem. Så kan man argumentere for, øh, jamen, det er ikke også noget politiarbejde, I laver. Øh, jamen, altså, i den bedste af alle verdener sad politiet jo og gjorde det, vi har gjort. Øh, men, men det gør politiet ikke. Det er jo ressourcespørgsmål, øh, og politiet er jo optaget af sager, der er langt værre og langt mere alvorlige, og det, det er jo helt ubegribeligt, at de findes, men det gør de altså. altså politiet sidder jo og efterforsker sager, hvor voksne mænd uh, voldtager babyer og ting, som er fuldstændig ufattelige, uhyrelige, grusomme. Uh, og det er skønt, at uh, politiet beskæftiger sig med det. Men det gør så også, at den mere, mig ret, uh, den, den mere almindelige form for pædofili, børnelokkeri, at det er måske ikke på samme måde at, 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 at noget, politiet har ressourcer til. Og det er så det, vi har gjort i vores udsendelse og af, afdækket et problem der. Uh, og, og igen, altså vi udleverer ikke nogen, vi præsenterer et problem, Uh, vi, vi er gør for nogle mennesker derude, ikke mindst folk, der har børn, at der er altså noget at være på vagt over for her, og så overlader vi det til nogle andre og dømme. Uh, så det synes jeg altså er helt forenligt med, uh, med retssamfundets principper. Hvad stemmer du selv? Uh, det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, kan jeg se jer, men det får du ikke noget svar på. Øh, fordi jeg vil gerne holde det helt for mig selv, hvad jeg, hvad jeg stemmer og hvad jeg mener politisk. Øh, det synes jeg, jeg har det bedst med øh, i det job, jeg har, hvor jeg jo kommenterer politik. Øh, jeg kan sige så meget, at der er mange, der har forsøgt at gætte mellem årene, øh, og det er langt fra altid, at de gætter rigtigt. Øh, og det har jeg det super fint med. Altså, der, vil altid, der vil altid være sådan, når man er politisk kommentator, at... Øh, der er nogen, der synes, man er for rød, og der er nogen, der synes, man er for blå. Øhm, og, og jeg har det sådan, at så lang tid bunken af mails fra folk, der synes, at jeg er en øh, blå legesvend, øh, er cirka lige så høj som bunken af mails fra, fra, fra folk, der synes, at jeg er en rød lakaj, øh, så er, rammer jeg nok nogenlunde øh, fornuftigt. Øh, så, så jeg. Øh, øh, jeg vil helst ikke sætte til bås, og, og det kan man som mene om, tro på mig, lad være at jeg siger det, men, men, men jeg bestræber mig på at lægge snittet der, hvor jeg objektivt set synes, at det skal lægges. Øh, og jeg er ikke bange for, <coughs> den ene dag at kritisere Mette Frederiksen, og den anden dag at kritisere øh, Lars Løkke Rasmussen, for, eller for så vidt Rose den ene og Rose den anden. Altså det, jeg, jeg prøver at lægge snittet der, hvor jeg synes, øh, det, det, det skal lægges men har jeg ikke nogen holdning politisk selv? Jo, det har jeg da. Jeg har jo faktisk også lige, jeg er lige kommet med en lille fli af, hvad jeg mener politisk til spørgsmålet om, om hash før. Det er jo, der har jeg jo taget politisk stilling. Det, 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 det er jo klart, at, at, det gør man som mennesker, som borgere, så har man jo holdning til, hvad der foregår rundt omkring i, i, i samfundet. Men men men, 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 professionalismen skulle jo gerne komme ind der, hvor man siger, jamen det er så, hvad jeg mener, men... Nu, øh, nu prøver jeg at holde hovedet koldt og, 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 og lave en analyse, der ikke tager afsat i, hvad jeg selv mener, men hvad jeg, hvad jeg synes øh, er, er, er et rigtigt snit at lægge i, i forhold til en eller anden given politisk situation. Altså, når jeg laver politisk øh, analyse, så, så forholder jeg mig sådan set ikke til, om noget i øh, det... det er rigtigt at mene det ene eller det andet. Jeg forholder mig i højere grad til, hvorvidt æh, et, hvor, hvorfor politikerne æh, mener, som, som de mener, og om det sådan er taktisk klogt, og hvad de kan opnå ved det, og hvilke alliancer de kan få øh, på, på baggrund af det. Det er meget, meget sjældent, at jeg forholder mig sådan kvalitativt til, om, om, om et, et politisk forslag giver mening eller ej. Det, det opfatter jeg ikke som min opgave, men, men, men jeg er sådan... Øh, kommentatoren, der, der, der går ind og læser øh, det politiske spil øh, i meget høj grad. Det er sådan, jeg definerer det. Tror du, det bliver en solid regering, der sidder efter valget? Tja, bum, det kommer godt nok meget an på, hvordan det her valg det, øh, det falder ud. Altså, jeg kan godt se nogle øh, nogle udfald, hvor det kan gå hen og blive en, en solid øh, regering. Øh, hvis med Frederiksen får øh, får tilpas mange stemmer til, at hun kan blive leder af en socialdemokratisk ledet så tror jeg, at det på mange måder bliver en mere stabil størrelse, af, end hvis øh, Lars Døgger Rasmussen øh, sådan med hiv og sving øh, kan fortsætte som statsminister. Fordi i de sidste scenarier, altså der hvor lykke kan fortsætte, der kommer vi altså formentlig til at stå i en situation, hvor han da ville skulle forene. Øh, nye borgerlige med øh, måske i virkeligheden også Claus Ridskær, og måske øh, liberal Alliance og Dansk for. Der er altså rigtig mange sådan partier, der mener noget, som er strider i alle verdenshjørner, der skal forenes. Øh, så, så det... Det er muligt, Lykke vinder. Det ser ikke sådan ud i forhold til målingerne nu, men man skal aldrig sige aldrig, især ikke med Lars Lykke. Øh, men jeg vil sige, at hvis det lykkes ham øh, med et yderst af at, at kunne fortsætte efter valget, så bliver det næppe nogen sådan en stabil regering, hvilket også er grunden til at jeg godt kunne se et scenarie for mig, hvor lykke i tilfældet af, at han kan fortsætte som statsminister, måske ret hurtigt derefter vil overlade tøjlerne til Christian Jensen for så at udnævne sig selv som EU-kommissær. Fordi så er han sikret mange års stabil indtægt, spændende job. Øh, og, og det er det vil ikke være specielt stabilt at være leder af en regering i Danmark, øh, som, som vi skulle basere sig på så forskellige partier, som, øh, som en kommende borgerregering vil kunne, skulle komme til at basere sig på. Bliver det let for Mette Frederiksen? Nej, det gør det selvfølgelig heller ikke. Altså, der er også noget at se til derovre, Men men, men jeg vurderer dog alligevel. At, at det ville være noget nemmere for Mette Frederiksen at, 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 at opbygge en eller anden form for stabilitet. Og når jeg siger det, så er det fordi, at jeg forudser, at efter valget vil Dansk Folkeparti, Christian Tulsendal, påbegynde en rejse i retning af rød blok. Og Thulesen siger ganske vist, at han vil pege på Lars Løkke som statsminister, og det vil han, men, og det er der ikke nogen grund til at tvivle på. Men skulle den situation opstå, hvor Mette Frederiksen bliver statsminister, så tror jeg roligt, man kan regne med, at hun kan øh, kalkulere med øh, Christian Thulesen Dals støtte for så vidt angår det at føre en stram udlændingepolitik. Øh, så, så altså der har vi altså en situation, hvor, hvor, hvor Mette Frederiksen på fordelingspolitikken vil kunne finde, øh, lave, lave, lave aftaler med Venstrefløjen, også et stykke hen ad vejen med, med, med Dansk Folkeparti, øh, på miljøpolitikken vil kunne ind kooperere det radikale venstre og, og, og stykke ind mod det konservative også. Og så på flygtningepolitikken, udlændingepolitikken hvor det radikale venstre, jo som bekendt befinder sig et helt andet sted end der, hvor øh, Mette Frederiksen jo nu befinder sig. Det, og det, det er jo et af de store skift i dansk politik, at Socialdemokraterne har flyttet sig så meget øh, i retning af Dansk Folkeparti. Øh, I forhold til udlændingepolitikken, øh, der vil øh, en socialdemokratisk ledende regering kunne øh, regne med støtte fra Dansk Folkeparti. Så mit, mit bud er altså, at at, øh, mit bud er, at en socialdemokratisk ledet regering alt andet lige nok vil være mere stabil end en, en, en regering ledet af øh, øh, Lars Løkke, øh, fordi mandaterne ser ud til at blive fordelt, som, som de nogle gange ser ud til at blive fordelt. Men det der er jo, øh, igen for sådan en <coughs> politisk interesseret type, som jeg tager lige lidt vand, man snakker meget af det her program, det der i hvert fald er interessant for øh, øh, for sådan en som mig, der interesserer sig for politik, er, at en valgkamp er jo altid spændende, og vi glæder os til det, og nu bliver nu det lige om lidt. Men, men, men dermed slutter festen jo ikke, fordi sådan som kortene ser ud til at blive givet, så kan der starte en, en proces, som er nok så interessant efter valget. Jeg siger ikke, at vi får svenske tilstande, hvor der jo gik, var det fire måneder før de fik en regering. Men det, det, den der med, den ligger lige på den flade, og man allerede på valgaften kan se, hvordan kommer regeringen til at se ud. Det, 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 det føler man ikke så sikker på, så der kan, der kan nemt udfolde sig sådan et ganske interessant forløb i ugerne efter folketingsvalget. Lad os se, hvad det næste spørgsmål er. Du har en ret vild interviewteknik. Har du nogle råd til en kommende journaliststuderende? Jamen altså, øh, tak for det, jeg betragter som en kompliment. En øh, jamen altså, først og fremmest ser jeg jo min rolle som journalist, og ikke mindst når jeg interviewer, øh, at holde, fal holde folk fast på øh, at svare på nogle spørgsmål, som jeg godt kan fornemme indimellem, at de ikke bryder sig om at svare på. Øh, og mange af dem, jeg har interviewet i tidens løb, har jo været politikere. Og der skal man jo stå ganske tidligt op, fordi det er jo professionelle folk, som, som godt ved, hvordan de skal tale udenom. Øh, og der skal man altså som journalist ikke være bange for at insistere på at få et svar. Og det, man kan gå ud fra meget ofte, er, at man ikke får et, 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 et i hvert fald på de svære spørgsmål, ikke får et dækkende svar øh, i første eller andet eller tredje forsøg. Det kan godt være, at man aldrig får det svar. Men så skal man i hvert fald insistere på at blive ved med at spørge så mange gange, at det fremstår tydeligt, at her er altså noget, som politikere, det er det, til trods for, at vedkommende har fået chancen rigtig mange gange, bare ikke vil svare på. Man kan ikke tage føregreb på politikere og tvinge dem til at svare på noget, de ikke vil svare på, men man kan i alt fald udstille at de ikke øh, vil svare. Og det er jo øh, det, er det, jeg har prøvet mange gange øh, at gøre, øh, så godt jeg nu kan gøre det. Æh, og, og det har jo indimellem skabt nogle, nogle sådan spektakulære øh, optrin. Æh, det mest berømte er måske der, hvor jeg interviewer Lars Løkke Rasmussen nede på Statens Museum for Kunst og insisterer på at få et svar på et i virkeligheden relativt enkelt spørgsmål, nemlig øh, har, har I Venstre talt om Heltornings skattesag? her er vi jo så selvfølgelig nogle år tilbage, men, men det var jo, hvad der så det, den seance, kan vi vide, at det havde han ikke specielt meget lyst til at svare på. Øh, men, men jeg tror omvendt heller ikke, og han svarede jo heller ikke på, på spørgsmålet, før meget, meget sent, hvor han ligesom så Fandt, fandt ud af, at han så bare skulle svare det, som i Berlin havde været ret oplagt at svare fra starten, nemlig jamen selvfølgelig har vi i Venstre interesseret os for det spørgsmål, ligesom alle mulige andre. Men, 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 men ved hans ikke svar, <coughs> ved hans forsøg på at undvige, ved at han sådan be Sveden begyndte at springe fra hans... Øh, fra hans pande, og, og overlæben begyndte at klæbe lidt til fortænderne, så kunne man jo godt aflæse, at det her synes han ikke var så vidunderligt, at jeg dvælede ved det. Øh, og, og, og det er jo også øh, et slags resultat at få ud af sådan et interview, at folk kan se, at her er altså noget, som en politiker, i det her tilfælde Lars Døkke, ikke var særlig vild med at svare på. Det er jo også noget, man kan skrive sig bag øret som, øh, som, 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 som vælger. Jeg, jeg kan stadig huske den der seance dernede. Øh, man kan gå ind og finde den på YouTube, hvis man vil. søge på Lykke og Statsmuseum for Kunst og mit navn, så kommer den frem. Altså, jeg kan huske, hvordan... Altså, det er jo det er sådan en meget intens situation, for man står der over for landets statsminister, og det er jo... Psh, altså, det er en kamp. Det, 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 var det i meget høj grad. Og jeg kan huske, at jeg sådan lige noget at tænke, kan nok vide om han lige om lidt, ham der Lars Lykke lige hopper en halv meter op og nikker mig en skalle, fordi den var, den var helt deroppe og ringe, ikke? Øhm, og så kan jeg også huske, at jeg nåede at tænke, om der der går et par briller på den konto, hvis han gør det. Øhm, og så nåede jeg også at tænke, at jo, men det tager vi så med, fordi det vil godt nok være stærkt fjernsyn, hvis, hvis statsminister nikker skal skal der ryger et par briller øh, i direkte øh, tv. Nå, sådan gik det jo slet ikke. Men mere for at sige, at øh, det, det kan nogle gange være tens. Og det skal man så også, for, for at svare på, på, på spørgsmålet også, det skal man så også kunne. Altså man skal ligesom, fordi guderne skal vide, at det ikke er behageligt at stå i den der situation. Det, det er jo meget mere behageligt at stille spørgsmål. Det er meget mere behageligt at sige, jamen, øh, prøv lige at fortælle om alt det vidunderlige dit parti har tænkt sig at gøre, og så kan man få en lang udredning om det, og så er alle glade, af, i hvert fald ham, der bliver interviewet, ikke? Serien er måske knap så glade, og har ikke grund til at være det. Men, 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 man skal altså i de der skarpe situationer kunne sige at hør nu her altså, det, jeg, jeg spørger, fordi jeg er journalist og fordi det, man bør, man bør stille kritiske spørgsmål og det kan godt være, at det er i situationen lidt ubehageligt men øh, sådan sådan må det være og kan man altid gøre det nej det, det er der indimellem ubehageligt men, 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 men det skal man kunne gøre hvis man øh, hvis man hvis, øh, vil lykkes i den der disciplin der hedder at, at stille kritiske spørgsmål yes Jamen, øh, hvad gemmer sig bag brandet, Henrik Kvartrup? Jamen, er jeg brand? Ja, det er jeg måske i et vist omfang. Altså, <laughs> altså jeg er vel lidt brand i den forstand, at jeg, der er nogen, der, der, når man siger mit navn, så er der nogen, der, der, der associerer til noget med noget hårdslående, noget kynisk, noget, noget fragt, noget grænsesøgende, måske noget, altså, det er jo heller ikke nogen hemmelighed, jeg har en, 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 en sag bag mig med se og hør som også gav mig nogle riser og mere end det altså, så, så, så det er jo sådan en, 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 en pakke af, af ting der vel gemmer sig bag det der brand hør her altså jeg prøver at gøre mit arbejde så godt jeg kan som journalist Øh, og og, og man, man skal nok ikke tage fejl af, at, at det der brand øh, indimellem også kan fremstå mere øh, hårdkogt og kompromilløst, end, end man måske i virkeligheden selv synes øh, helt reflekterer den, man er. Men, men det skal jeg være den sidste til at, at, at pive over, fordi øh, det er jo det, udmærket at have et, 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 et brand, øh, som, som der bliver spurgt til. Men, men bare lige til almindelig øh, beroligelse derude, så kan jeg sige, at jeg spiser altså ikke øh, små børn til, til morgenmad. Jeg er faktisk en meget flink fyr, når det, når det kommer til stykket. Yes. Øh... Hvem har gjort dig mest starstruck, da du interviewede dem? Ja, hvem har gjort mig mest starstruck? Jeg har jo interviewet statsminister og erhvervsleder og alt muligt, men øh, jeg, jeg, jeg var... Søren har gjort mig mest starstruck. Jeg har interviewet Johnny Reimer herude på DK4 en gang. Det synes jeg var en stor oplevelse. Rigtig fin oplevelse. Jeg øh, har øh, også Pier, hvad hedder hun øh, Birte Kær. Det synes jeg også var en fin oplevelse. Øh, og der var der så heller ikke anledning til at være, være, være kritisk, og jeg lød mig også øh, for evig med dem efterfølgende. Og så, øh, jamen, så har jeg jo interviewet masser af politikere og vagtfulde mennesker, og det, øh, det vender man sig til, og det, øh, det, det er super at gøre. Men øh, Reimer, det var nok det var nok toppen. Tak fordi I, I stillede uh, rigtig mange uh, fine spørgsmål. Uh, klokken er nu uh, 19.45, og det betyder, at uh, tiden er, er løbet ud. Vi er nået vidt omkring. Så gav jeg også til et spørgsmål om, hvorvidt jeg havde tænkt mig... Nej, det ville ikke, hvis det ikke lød på. Men hvorvidt jeg havde tænkt mig at, at, at sige noget godt om at bo på Mars. Uh, det var nok uh, det mest uventede af spørgsmålene. Uh, og bare lige for at gentage det, jeg skal ikke bo på Mars. Tak fordi I kiggede med øh, her i spørg direkte på DK4.